Ja. Men det. Det er vigtigt. Åh, fint. Er Uni klar? Ja. Hvor går du hen? Går du helt derhen? Wow. Kom. Så går vi lige en hurtig runde. Dygtig, hvor er du god. Man skal passe på fingrene her, Maja Emil. Skal man? Ja, vi ser lige Ønie, han er ved at træne sig selv op på bordet. Hold da ud. Hold da ombag. En lille gæling. Så. Stop. Stop. En lille trækker lidt, vil jeg sige. Hold da. Stop her. Gør det hovedet.
Dygtig. Vent. Dygtig. Vi tager lige en tredje tur på bordet. Kom. Op med hunden. Dygtig. Flot, Jenny. Er du god? Dygtig. Rolig. Rolig. Dygtig. Midde. Mors. Dygtig. Det var flot, dygtig. Ja. Så, så. En mand. Kom. Kom her. Kom. Tak. Stop. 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 Stop.